nu vil jeg gerne fortælle jer om, hvordan det er at være gay-blast på YouTube. Og hvordan at være den på YouTube, det er let nok. Man skal bare gå ind på YouTube, like en masse videoer og have din egen YouTube-kanal. Husk at få i nogen til din egen YouTube-kanal. Nå ja. Og husk at kigge med på vores kanal. Bare gå ind på nettet og se Peter Stubkær. Tak for den gang. Nej! Like den. Ikke like hendes.